Jeg hedder Johannes Mogensen. Jeg går på rytmisk linje på MGK på 3. år, og jeg spiller guitar som hovedfag. Jeg valgte at gå på MGK Fyn, fordi at jeg havde en masse venner, som snakkede om MGK Fyn, og jeg kendte nogen, der gik her i forvejen, og havde hørt rigtig meget godt om det. På det tidspunkt, hvor jeg søgte på MGK Fyn, havde jeg allerede 3 år gået på noget, der hedder Fyns Rytmiske Talentskole. Jeg vil gerne på musikkonservatoriet, så jeg kan blive udøvende musiker og musiklærer. Det, der gør MGK Fyn helt særligt, det er, at der er nogle dygtige lærere, nogle af landets bedste musikere og undervisere her på MGK Fyn. Virkelig kompetente i deres måde at undervise på, og man lærer sindssygt meget.